behagelig oplevelse med kundeservice. Desværre fik jeg ikke leveret, hvad jeg... Punktum, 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 punktum. Vi læser og svarer på etstjerne anmeldelser. På Trustpilot. Og denne her, den er for Dorte. Og vil så sige, at den er faktisk et år gammel. Selve købet er ok, men tid for levering samt rigtige varer modtaget. Jeg modtager dog ingen faktura og efterspørger denne, da jeg skal bruge den. Fakturen fremsendes ikke. Jeg rykker igen, men nu en måned senere har jeg stadig ikke modtaget en faktura. Ja, Dorte. Nu har jeg jo sendt 4 fakturer til dig. For det ved jeg nemlig, for det var mig, der sad med den. Og hvorfor du ikke modtager dem, når du modtager min andre svar, det forstår jeg ikke. Jeg synes alligevel, at give 1 stjerne, fordi man ikke har modtaget en faktura, når... Så får du din mail afsendt, og så får du faktisk også en faktura automatisk genereret. Det er meget sjovt, at de 2 første mails, har du fået, men så har du ikke fået den med, at der ikke er nogen faktura. Når du så har skrevet en mail til mig, så sender jeg en ny faktura til dig. Det tager mig absolut 3 sekunder at lave en faktura. Det er tryk på knappen. Den modtager du heller ikke. Så kan jeg snart ikke hjælpe dig med. At du vælger så at give 1 stjerne, fordi du ikke modtager en faktura. Du får tid, varme til tiden, og du får det, og du, det er gode priser, skriver du alt muligt andet, men det er fakturen. Ja, så der, og det er der, hvor man måske en gang imellem, ja, man måske en gang imellem føler lidt, at Trustpilot er sådan en klage, sådan en klage-app. Fordi at bund og grund var det jo ret fint, synes jeg, at man fik det. Jeg kan også se, at den går også igen i 17. Der var det også virkelig dårlig kundeservice, og totalt mange på sammen svarede ikke på henvendelsen, og det var så fra jellyroom.dk, kan jeg se, at Dorte også har... Så det kan være, at Dorte måske har en klump i hendes mail, så hun ikke lige for alle kundeservicerne. Jeg ved det ikke. Det er i hvert fald endnu en anmeldelse. Men Dorte, jeg keder du ikke modtog din faktura. Den er sendt 4 gange. Den er sendt 4 gange. Ellers send lige en adresse, så kan det være, at vi kan sende den med freemark. På old fashion.